sammen. Nu er vi i Frankrig, og vi har kørt i meget lang tid. Og nu skal vi til Disney Village, og vi går derhen. Det er et mega stort hotel. Så nu er vi ved at være der. Så er vi ved Disneyland. Wow. Så nu er vi på vej til Val d'Europe. Det er så vi kan få noget slik, fordi vi skal i Disneyland i morgen. Jeg har lige taget min jasminkrone af, fordi jeg fik sådan lidt hovedpine. Nu skal vi lige finde ud af, hvor Val d'Europe er, og så går vi bare derhen. Er det supermarkedet, det der? Ja. Okay. This is the place. Så er vi kommet hjem igen, og nu skal vi lige slappe lidt af lidt tid, og bagefter så skal vi vist ud og bade lidt i en pool, der er på hotellet. Og så, så skal vi slappe af igen, tænker jeg. Vi ses i morgen. Hej!